Philip Rugge, så kamp 3 her i kvartfinaleserien mod Sønderjyske. Der står 1-1 inde i aften. Hvor føler du, I står hen? Jamen, vi står rimelig godt, synes jeg. Det er lidt tilbage fra start igen. Nu er det en bedste 5-serie, og jamen, vi skal bare komme hårdt ud i aften. 1-1 i kampe, men er der et af holdene, der ligesom har et spillemæssigt overtag? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, to rimelig tætte kampe. Godt nok taber vi 4-0, ikke? Men vi har chancerne, og Sønderjyske spiller en rigtig god hjemmekamp, så det skal vi gøre i aften. Kan du godt mærke, at det er et anderledes Sønderjyske mandskab, I møder nu, end dem, I slog 7-2 for halvanden måned siden? Helt bestemt. Jeg synes, de spiller meget mere med optimisme og en glød i deres spil i forhold til, hvad de havde før. Det er en rigtig stærk trup, og vi respekterer dem meget. Powerplay-muligheder, dem har der jo været nok af her i de første par kampe, men det er ikke lykkedes så godt. Er det noget, I ligesom har fokus på træningen? Ja, det er det selvfølgelig. Det bliver lidt kampafgørende. Sønderjyske laver 2 i powerplay nede i deres hule, og vi formår ikke at score. Det er ligesom det, der afgør kampen, føler jeg. Selvfølgelig er det noget, vi har fokus på, men igen, det kørte okay i første kamp, bare uden at få den sidste prik ind, ikke? Så vi har stadig tro på tingene, og det skal nok komme. En fed kamp herude i fredags med masser af intensitet. Er det også det, folk kan forvente i aften? Ja, det håber jeg da. Håber, der er lige så mange folk på tribunen, ikke? Det hjælper lidt til at få intensiteten op og de små ting, men det er måske lidt svært med en tirsdagskamp 20:30, så man kan kun håbe.